Hej, hej alle sammen. Det er lige en lille kort, meget kort video, fordi jeg kunne godt tænke mig at høre jer noget. Min idé, hvor jeg så den her, sjovt nok, og jeg har tænkt på det længe, fordi nu er det rent faktisk næsten godt ved at til at køre motorcykel i. Det er, om jeg skal eventuelt overveje at lave sådan nogle små videos igen. Vits. Hvor jeg kører motorcykel, og det er stadig på den her bad boy af en knallert her, du. Den er hurtigste knallert på havnen, det er 100%, du. Det kan jeg love dig for, du. Men ja, spørgsmålet er bare, fordi der kommer kun til at være sådan nogle videoer, hvor jeg kører, og så snakker lidt samtidig, og så kører, og så snakker og sådan noget. Og så kommer det højst nok også op sådan nogle små clips på min short, som kommer hernede. Nej, hernede, hernede. Og så, kommer det også op på min TikTok. Og så har jeg fået, eller jeg har købt, jeg har ikke fået det. Det var ret lækkert, hvis jeg havde, det har jeg ikke. Jeg har købt det. Mit GoPro, som jeg brugte dengang, og mikrofon og alt det der, det har jeg stadig. Jeg har lige testet det i dag, med en meget, meget lille video, som jeg ikke gider lægge op, fordi at, der var lidt fucked up. Men det virkede, så er det godt. Og så har jeg et, DJI Osmo Pocket 3 eller sådan noget, 4 eller sådan noget. Det har jeg også liggende, som jeg ikke rigtig har fået brugt, men det kan jeg komme til. Og det er bare svært at bruge. Jeg kan godt tage det med, så kan jeg optage faktisk med det, ligesom det her, i stedet for at optage på min hjelm og sådan noget. For der kommer, I don't fucking know. Det finder jeg ud af, for jeg har også redigeringsprogrammer og sådan noget. Så ja, det finder jeg selv ud af. Plus jeg også har et Insta360 graders kamera, som man kunne sætte op et eller andet sted, så bare filme overalt. Det ville måske give mere mening at så optage lyden separat, men I don't know. Jeg finder ud af det. Jeg vil bare gerne høre, om det er noget, I gider at eventuelt se på et tidspunkt. Og bare roligt, det bliver bedre kvalitet end, nu kan jeg ikke huske, hvad det her, jeg tror, det var rimelig dårlig kvalitet. Ja, 700p. Hvilket er elendigt, men alligevel på 3 år har han fået 1119 visninger. Så det er jo godt nok, tænker jeg umiddelbart. Men smid et like, kommenter, hvis I har lyst til at se mere af det her, eller mest lyst til at se mere af det her, men lyst til at se mere sådan noget her, motorcykel-content. Nu har jeg nok været at blive spidseklasse i Danmark. Husk, og forresten, mange tak for 500 subscribers. Vanvittigt. Det havde jeg ikke lige tænkt på, men selvfølgelig havde jeg håbet det. Men thank you very much. Jeg sender, en kage til jer alle sammen. Med luftposten. Men på store forsinkelser, så det kan den ikke. Så ja. Nu japper jeg bare derudad. Kommenter, like, subscribe, gør endelig alt det. Hvis I har lyst til at se nogle af de her, eller nogle nye vlogs, eller kørevideoer, eller hvad fanden man kalder dem. Så ja. Like, så jeg ved, at de gerne vil se det. Det er lækkert. Ja, vi snakkes ved. Hej hej.